Hørte jeg nogen sige ordet konge? Det kan man ikke tro på, kan man vel? Hørte jeg nogen sige ordet konge? Om andre end mig selv. Jeg er Herodes. Han er Herodes. Og jeg er konge. Ja, han er konge. Og ingen andre. Nej, ingen andre. Er grum som jeg. Ja, han er sej. Jeg vil have magten. Jeg vil bestemme. Når man har smagt den, kan man ej glemme. Jeg siger i byen, Det siger så meget. der er en anden. En anden konge. En nyfødt konge. En nyfødt konge. Som